Vi har gennem tre år haft nogle hårde tider. Med CC, Kent og Charlotte Roleder. Med CC og Kent og Charlotte Roleder. Vi siger svin, aflevering, rapport. Vi alle sidder i et hjørne og tuder. Hvor er mine brødre? Nu slipper vi endelig. Og der skal lige timer, og nu skal vi lige timer. Vi håber, vi alle består vores eksamen. Vi håber, vi alle består vores eksamen. Når vi er færdige, skal vi ud og spise på damer. Og mine brødre, vi har haft gode minder. Her på Grønne Kvartal.